Der var en café nede i Mejlgade, der hed Café Himmelblå, som havde musik 2 gange om ugen på en lille scene, men der kunne vi godt være os 8 mand. Og der mødte jeg Donna, som jeg egentlig kendte fra Ryhaven 27 ude i Hasle, hvor jeg boede i rækkehus, og der boede Donna også. Og hun sagde, hey, skal jeg ikke være med i det der band? Det synes jeg selvfølgelig var en god idé, og så sang hun godt og så godt ud. Og så var der en bartender hernede på Café Himmelblå, der hed Robert Hauschild. En crazy fyr. Altid fresh. Og han skulle til at i gang med at producere Intercity-pladen med Gnax. Så han var sådan inde i varmen der i genlydgrammofon ude i Kongsvang. Så han præsenterede MacPick Party Band for direktøren. Direktøren, det var en, der hed Jan Tronhjem, eller den rigtige direktør var jo Peter E.G. fra Gnax i virkeligheden. Og de syntes, det var fedt at komme ud og høre os til nogle af de her små koncerter, vi spillede. Og så fik vi meget hurtigt en pladekontrakt og gik i studiet med Robert Hauschild som producer.